af fynske kommuner ned til 5, Anker Boye bryder med partidisciplinen i kommunespørgsmålet. Grænsenedlæggelse i Nyborg og Odense i dag på 60-årsdagen for augustoprøret. Alle soldater blev mindet både i Nyborg og Odense. Ja, er du, ja. Ja, ja. Det var jeg, ikke klar over. Godt humør, da soldaterkammeraterne fra den gang mødtes på Odense kaserne. Men det var på en sørgelig baggrund. Sådan så Odense ud for nøjagtigt 60 år siden. Efter dages strejke overtog den tyske værnemagt kontrol med landet. Fredeligt var det i dag, hvor krigsveteraner, pårørende og militær mindedes de faldne. Det var en alvorlig dag. Og den glemmer mine kammerater og jeg ikke. Her i Odense mistede en soldat livet. I Nyborg blev der ligeledes lagt krans for de 5 soldater, der faldt for tyske kugler. Æret være deres minde. Carl Christian Christensen lå på infirmeriet i Odense den 29. august for 60 år siden. Der vågnede jeg så om morgenen, eller om natten der, ved, at jeg synes, der var sket noget ude på gaden. Og det var altså, ja, var der 5 meter fra vinduet. Og der så vi soldater gå rundt derude. Det så vi kunne ikke se, hvad det var, men pludselig hørte jeg en tysk kommando. Og så var jeg jo klar, og så, nu sker der altså noget. Lige Assens. Leif Sørensen befandt sig i Albanegade, da skyderiet begyndte. Tyskerne de kom jo over og tog det hele og rydde hele butikken, tog alting med. Og så var vi deroppe i, tror det var 8 dage, så kom der busser, og så blev vi kørt til Assens og interneret dernede. Det er 60 år siden, men historien bliver lyslevende. Det kom jo nogle minder frem. Ikke? Særligt nu, når vi træffer en gammel soldat, så fortæller vi de historier, hvad der skete, hvad vi lavede dengang. Og bange var man jo. Det er folk. Altså, det her med at være helt, det... Altså, når du først bliver skudt på en, så er det sgu ikke særlig sjovt. 5 fynske kommuner er formentlig...